kommer til at skal snart ud og pisse. En dag da jeg så en smuk señorita, sagde jeg noget til hende, som hun fik det rigtig skidt af. Ej, desperado, hvad sagde du? Jeg sagde, jeg vil gerne prøve at stikke min burrito i din taco. Så sagde hun til mig, hey, du er ligesom en chihuahua. Din egen mor ved sikkert ikke, hvem din far var. Du står bare On the road again. Just Stop can't wait på to vores get rute on the road Elverskov again. HI. The life I love is making music with my friends. And I can't wait to get Nu er vi ankommet til Elverskov HI. on the road again. Ja, og velkommen til Andelsgård. Det her det er et sted med en meget, meget lang og spændende historie. Ja. Og det vil jeg gennemgå her det næste stykke tid. Ja. Ja. Altså, i 1164, der gav Valdemar den Store Johanniterorden tilladelse at bygge det her kloster her ved Andelsgård. I 1400-tallet, der udvidede man klosteret med en 4-længers bygning om på den anden side af træet, om ved bakken deromme bagved. Okay. Der er bare ikke rigtig noget nævneværdigt at se der, så vi ikke gå deromkring. Altså, den del vi skal over og se på, det er den bedst bevarede del af klosteret. Det var sådan set det første, man opbyggede en gang i 1100-tallet blev opført. Og Johanniterorden var en såkaldt tiggermunke, og de brugte mange af deres penge på under 2. verdenskrig, der brugte nazisterne det her område, faktisk også den her mur til henrettelsesstedet. Okay. Man kan også se det, fordi muren er blevet skadet, der er nogle skruehuller rundt omkring. Og ja. Man kan sige, at der er faktisk ret rigtig mange her. Mellem 20-30 stykker. Sind intolerant. Ich habe mir ein Ziel gesteckt, nämlich die 30 Parteien aus Deutschland hinauszufegen. Sie verwechseln uns mit ihresgleichen selbst. Wir haben ein Ziel uns gewählt und verfechten es fanatisch, rücksichtslos, dieses Grab hinein. Og hvis så prøver vi videre en gang, så er jeg hernede. I eftermiddagstid, der tror man faktisk, at Andelsgård blev brugt som smuglergodsafleveringssted. Det blev senere opdaget, og man mener faktisk, at der engang blev dræbt en personer på grund af smugler og forskellige. Men altså, kælderen er hernede. Okay. Skal vi prøve at gå ned og kigge? Ja, ja. Hvad fanden er det her? Malte? Ved du, om der skal stå i nogle kasser hernede? Malte! Malte? Malte? Malte!